L-A-S-A-D-O-V-K til den her video. I dag så skal vi lave en hvad ved du helst. Og vi har fået skrevet sådan 10 ting ned på vores Og vi har en kop, hvor tingene er i. Vi har 10 et tal, og så vi har 10 ting. står det her. Og på min telefon. Yes. Så lad os bare gå i gang. Ja. Må jeg Vi starte? skal lave sten, saks, papir. Ja. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Okay, du starter. Okay. Please be my god. Og det er også begge to, som skal. Nummer 8. Nummer 8, og den har du på din telefon. Yes, nummer 8. Hvad vil du helst spise? En hel spiseske kaviar, eller spise en hel spiseske ostehaps med leverpostej på? Nej. Jeg tager ostehaps med leverpostej på. Jeg kan ikke lide nogen af delene, så jeg tager kaviar. Jeg tager kaviar. Okay. Så lad os bare finde det frem. Fordi der er kun én ostehaps. Det kan vi jo bare tage. Ja. Så har vi lige fundet tingene her. Ej, det ser... Prøv at vise det. Har du ikke set Okay, det vi før? gør det på samtidig. Det her det er sådan noget en. Du må måske lige... Hvad skal jeg tage? Og jeg kan ikke lide kaviar, og jeg kan heller ikke lide det andet. Jeg kan lide leverpostej eller ostehaps. Men jeg ved ikke, hvad kaviar er. Kaviar, det er sådan noget fiskeæg. Ej. Ej, det er sådan... Ej, det er ondt. Svabba. Yes. Eller en ostehaps med kaviar på. Ej. Så kan de også gå det. Jeg tager bare sådan her. Pausen. Godt, jeg tror jeg faktisk, Ej, jeg kan jo slet ikke få noget på. Ja, det er fint. Så, hold der. 3, 2, 1. Au. Ja, og der kunne bare sådan lige ved at kaste op lidt. Ja, ja. Ej, jeg kunne bare sådan her ud. Jeg tror det. Okay, vi skal nok have glas ved siden af os. Det her, man skal være at spise kaviar, det smager meget dårligt, ikke? Du føler bare, den her del på steg for gammel. Det er det ikke. Ja. Jeg tager også lige en kop. Bund. Lad os finde den næste ting. Så Ja, så er det min tur. Ej, vi skal lige bytte plads. Jeg føler bare altid, at jeg er i den her side. Open that. Den er nummer 3, den har jeg vist på min telefon, så vi vender lige til. Ja. Hvad er det helst? Spise en hel taske salt eller peber? Ja. Peber. Jeg tager peber. Jeg tager peber. Godt. Så jeg skal lige... Skal vi finde... Okay, jeg vasker lige seriøst lige min ske. Der har været kaviar på. Er du sikker på, at det var den? Mm. Nej, det er det ikke. Eller er Jeg finder mig lige. Nej, vi vasker bare begge to. Yes. Sådan der er vi jo. Så får du bare lige... Jeg tænker, jeg tager peber. Peber. Jeg tager Lad os lige finde peberen. peber. Ej, jeg hader. Så har vi fået det. Fuck. Tabt noget. Nå, du er også lidt mere... Yes. Så 3, 2, 1. Det kommer til at blive mere stærkt, når det ligger på din tunge, jo. Ad. Det er stærkt.
undskyld. Ej, jeg har vildt lyst til at smage verdens stærkeste vingummi lige nu. Same. Det koster 100 kroner. Det synes jeg er vildt for en vingummi-boks. Skal vi bare finde 2? Du stod bare sådan ned der, og jeg bare... Du stod bare... Ej, undskyld. Godt, det skal bare lige væk fra min mund. Jamen, det er dejligt. Til dig. Okay. Nå, lad os finde næste. Ja. Det er din ske, det er min ske. Så vælg det. Basito, svabasito, abodobi. Undskyld. Det sætter vi lige ind igen. Okay, så har jeg den her. Det er nummer 2. 20. Ja. Vi vender tilbage. Hvad vil du helst? Spise en hel teske kaviar? Nej, spiseske kaviar eller kanelsukker? Kanelsukker? Ja, kanelsukker. Vi vender tilbage, når vi lige har fået det på ske. Vi har fundet vores normale pladser, og vi har fået kanelsukker på. Okay, 3, 2, 1. Det er ud. Nej, jeg kan godt lide resten. Hold dig. Det smager faktisk vildt nok. Jeg kan godt lide det. Hvorfor spiller du det så ud? Det var fordi det er flydende. Så flydende? Nej, det er sådan... Hvornår kan man lære? Prøv at være med at spytte det ud en anden gang. Det var bare sådan lidt svært. Det smager faktisk meget godt. Ja. Ej, jeg er så glad for, at jeg tog det. Du vil ikke smage kaviar. Okay, fint. Godt, vi gør lige sådan her. Hvis du ville flyve alle tingene her. Basito. Det kunne jo være, at der er en af os, der lige pludselig kaster op eller sådan noget. Det er jo perfekt, hvis det kommer til at ske. Ej, jeg har lyst til mere. Ej, vi jo. Ej. Det tror jeg alle har med. Der er også peber i det der. Nå, så ved jeg ikke. Lige hvad jeg vil. Ja, godt. Så skal jeg trække... Okay, I vil lige få lov til at se her. Det kunne nok være en... Her står der 5, kan jeg se. 5 seconds later. Ja. Og du var også bare derovre. 5. Hvad vil du helst? Spise en hel spiseske soja eller en hel spiseske citron? Citron. Ej, jeg vil faktisk godt have soja. Så gør vi det. Jeg elsker soja. Ja, altså. Vi vil have til soja. Godt. Og det var en spiseske. Ej, det var en spiseske med alle de andre. Nej. Det er lige meget. Det er bare lige teske. Ej, det var... Okay, nej, det samme er også en spiseske. Nej. Jo. Nej, vi er jo nej. Nej, vi er nej, men det er det, der står. Fint. Vi er jo det, der er min ske. Ja, to men det er det, der står. Soja på. Vi lige laver en kæmpe fejl. Og jeg vil meget lyst til bare... Ej, vi er jo bare underlige. Spiseske. Okay. Yes. Vi skal gøre det over væsken. Der er godt nok mange ting. Okay, jeg kan lige slutte den. Og så har vi fået proppet noget på. Vi er jo kommet over stille og roligt. Jeg er klar. 3, 2, 1. Ej. Jeg spildte det. Kan du ikke lide soja? Kan du ikke lide soja? Det er virkelig salt. Ej. Det er soja, sgu da. Jeg vil med... Soja er sgu da salt. Ej, jeg gør lige hurtigt noget. Jeg spildte jo ud over mig. Jeg tager citron nu. Nej, vi jo. Jeg vil have citron. Vi jo. Jeg vil have citron. Må du sgu da ikke. Og det her med... Ja. Det er fordi, jeg vil bare sådan gøre det for sådan... være lidt mere sådan tough. Au, min kat for helvede. What the fuck? Vi jo, kom nu. Ej, det var virkelig underligt. Ja, en anden gang må du lade være med at tage det. Så, okay. Så er jeg selv, ikke? Du stod bare...
Jeg spildte seriøst over mig selv. Godt. Vi så trækker du bare lige. Godt. Yes. Ej, ved du hvad? Jeg kan lige sådan her. Vores posen. Det er en etter. Nej. Den finder vi lige. Så har vi fundet det frem. Hvad vil du helst spise? En hel spiseske ketchup eller en hel spiseske remoulade? Ketchup. Remoulade, fordi at... nej. Ketchup. Jeg tager ketchup. Jeg tager remoulade, og jeg kan ikke lide remoulade, så det bliver bare... Ej, jeg kan faktisk godt lide remoulade. Tager vi ketchup. Og ej, Og det er en spiseske. Hey, det er min. Det er dit, det der går i. Det er mit går i. Er du sikker? Ja. Okay, jeg skal lukke min for. Okay, are you ready? Okay, så tager vi lige her. Vi vender lige tilbage, når vi får det på. Okay, er vi klar? 3, 2, 1. Ej. Ej, jeg kan ikke få det at spise. Okay, det smager bare dårligt. Det smager bare dårligt. Det giver en kastopfornemmelse. Ej, Vivo. Vivo, spis det. Spis det. Spis det. Jeg gør bare sådan. Det smager faktisk af pølsehorn. Ja, faktisk. Altså, du kan godt lide alle tingene. Hvad? Kaviar. Jeg mener sådan, indtil videre, der er bare sådan, det smager pølsehorn. Altså. My turn. Eller hvad? Hvad? Ja, det er din tur. Okay. Godt. Vores posen. Og så har vi her. Det er nummer 4. Den har vi på din. 4. Okay, vi har det lige fundet ud af det her. Hvad vil du helst? Spise en hel spiseske syltetøj eller spise en hel spiseske lakridssauce? Lakrids. Du vælger syltetøj, ikke? Jeg hader lakrids. Jeg ved det ikke. Jeg tager lakrids. Ej, nu tager du syltetøj, ikke? Ej, du får ikke lov til først. Jeg skal lige. Jeg har begge ting. Syltetøj. Ej, hvorfor er det? Fordi. Det gør jeg bare. Nej, vi skal ikke åbne en ny. Nå, men den er ikke ny, gør Nå. Nå. Det er ikke Rasmus Ej. Klump. Det bliver faktisk lækkert, det her. Fuck. Ej. Nej, det kan jeg ikke gøre. Fuck. Hvad? Ej, nej. Skal jeg have mere? Hvad? Nej, ikke nu, ikke nu. Ikke nu, jeg ved ikke, at du gerne ved. Nej! Nej! Hvad er der? Ja. Oh my god. Okay, nu er det nu. 3, 2, 1. Må man få mere? Jeg ved ikke, om jeg må. Nu tager jeg bare lige mere. Du er klar over, hvor meget sukker det lige er? Nej. Jeg sylte mig. Hvad? Vi vil lukke den der. Der skete en meget dramatisk scene udenfor. Det var en eller anden dame, der kom og... Ja. Det behøver I ikke at vide. Nej. Nå, men lad os så komme videre. Ja. Din tur så træk. Er det? Ja, det tror jeg. Godt. Nå. Nummer 10. 10 after N. 10 of the N. Nu kommer nogen ind. Yes. Nu prøver vi lige. Vi har lige fundet ud af det. Hvad vil du helst spise? En reje med peanut butter på, eller en reje med remoulade på? Peanut butter. Peanut butter. Peanut butter. Peanut butter. Peanut butter.
Peanut butter. Bare hente peanut butteren, ikke remouladen. Peanut butter. Hvad skal du have på? Peanut. Peanut Peanuts. butter. Peanut butter. Ej, jeg kan ikke finde ud af Det er sådan en her lortereje. Jeg elsker rejer. Jeg hader rejer, så det her det er en mega god kombi for mig. Yes, yes. Blop, blop, blop. Men hvorfor er det, du siger som om blop? Det er sjovt, okay? Hey, hvis du skal åbne den af, så skal du tage den anden af. Så. Ja, så nu skal du bare lige åbne den. Hvad skal man bare hælde vandet ud? Nej, hvad skal man have? Nej, Vivi, skal man hælde vandet ud? Ja, det skal man. Nej, fordi de kommer jo til at dø så. Fordi vi skal ikke spise dem alle sammen nu. Nå, ja, så dør det. Vi er jo her. Og her også selv. Så. Jeg hedder bare lukkende rejer og rejer. Det er bare jeg elsker det. Så er der lige en lækker reje her. en vild klam reje. Okay, ej, de lugter lidt mærkeligt, synes jeg. Ja. Men de smager godt, synes jeg. Jo. Let's start. Okay. Nej. Hvad fuck laver du? Vi skal sgu da have noget, en kniv. Skal det ikke bare døbe den? Det skulle da kæft for alle, der skal have noget peanut butter med i morgen. Godt så. Så bliver det her en kæmpe peanut butter. Godt så. Blop. Laver jeg ulækker mad? Nej. Vi laver klam mad. Det vil du også gerne have, ikke? Fuck. Shit. Okay, er vi klar? 3, 2, 1. Det er vildt mærkeligt. Det smager faktisk under. Lige. Det smager faktisk. Måske det til at tage pause, Ja. for jeg skal sætte alt det her på kølen. Ja. Og vi mangler, hvor mange mangler vi her? Okay, så det er min tur. 1. Nå, nej, det er 1 her. Her. Det er Number 9. Liv, det har du. Min far står lige og prøver nogle ting ind i køleskabet. Hvad vil du helst? Spise salt eller spise peber? Den har vi haft. Ja, den kommer vi til at lave 2 af. Så vi jo den trækker lige ind til. Ja, så trækker vi lige en no. 1. 6. Hvad vil du helst? Hvad vil du helst spise? Pizza obi eller en hel Spiseske. Eller en chili mayo. Hvad vil du helst spise? Wasabi Eller chili mayo. eller chili mayo? Og det er en teske. Ja. Chili mayo. Chili mayo kar. Og en teske. Ej, den der peanut butter med reje, det smager faktisk virkelig godt. Nej, gør det. Jo, det gør det. Så vi skal lige have. Hvad var det, Liv? Det er chili mayo. Chili mayo kar. Skal man ryste den fast eller et eller andet? Nej, du skal bare sådan. Jamen, du skal sådan på de her syltetøj. Sådan der. Ej, mit jo. Gugge, det skal jo være en hel. Ej, vi jo. Ej, prøv at se. Nej. Lad mig den. Må jeg lige prøve? Lad mig. Nej, du må ej. Lad os se. Prøv at se. Du bugger mig jury, for der var så meget. Sådan. Ej, nej. Det kommer ikke til at gøre, Mimi. Sagde seriøst, Mimi. Ej, ikke mere. Det her, det er alt for let. Ej, jo. Are you ready? 3, 2, 1. Der er ikke mere vand. Det smager fint, hva'? Nej, gør ikke. Jeg
elsker stærke ting. Prøv at overveje en wasabi, altså. Det smager godt. Skal jeg bare trække ind for dig, eller hvad? Så er jeg jo helt tilbage. Nummer 7. 7. Hvad vil du helst? Spise 5 rejer, eller spise en hel spiseske peanut butter? Peanut butter. Kan jeg ikke prøve rejer og peanut butter? Nej. Så tror jeg tager peanut butter. Ja, peanut butter var lidt at sætte i. Butter, peanut butter, peanut butter, peanut butter, peanut butter, peanut butter. Look good. Spiseske. Nej, du tager den ikke bare med, du slikker på den. Det er vildt sammen. Vi fik ikke engang se dig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør sådan her. Hvad laver du, Gugga? Det skal være en helt fuld. Nej, vi gør det ind over. Vi gør det nu ind over. Og så din fin. Mere. Nej, Viu, din er fin. Viu. Jamen, Gugga, det skal være en helt. Nej, Viu, den er sgu da også helt. Okay. Du må ikke dryppe, Viu. Du må ikke dryppe. Gå ud over håndvasken. 3, 2, 1. Det kan man ikke spise det her. Jeg kan seriøst ikke spise det. Jeg har ikke noget Gugga endnu. Og jeg kan ikke spise det her. Sidder fast op i ganen. Er det klart, vi det der? Ej, vi er nødt til at gøre det der. No. Og det er ikke beregnet til børn, det der. Ej, vi er jo ad, var det klart. Har du top på? Ej, der er ikke mere vand. Nå, men det... Ja. Ej, det smager faktisk fint nok. Ja, det smager godt. Ej, det smager fint nok. Det smager ikke godt, men altså... Fint nok. Nu skal jeg til at rydde det hele op. Det bliver meget lidt. Fordi ja, det har jeg gjort hister her. Er I færdige her, Bia? Ja. Tak fordi I så med i den her video. Smid like, hvis der var noget, I kunne bruge. Vi ses i næste video. Eller vlog, hvor du må. Hej. Hej. Hej.